Hvad så det alle sammen, det er nu vi her, og jeg er klar med noget mere Lucky Island. Og i dag, der spiller vi altså det helt normale Lucky Island, eller Lucky Blocks er tilbage med, men det er i hvert fald også Lucky Island. Fordi at i dag spiller vi altså ikke det, som vi spillede sidst, som selvfølgelig lige var Lucky Skywars. Det gør vi ikke i dag, det skal vi nok komme til at spille noget med af mere af. Jeg synes, det var rigtig sjovt at spille, så det kommer der mere af, men jeg synes lige, at jeg havde lyst til at spille det helt normalt. Har I nogle udfordringer til mig, så må I meget, meget, meget gerne skrive dem i kommentarerne, fordi så vil jeg selvfølgelig lave dem, og det er faktisk lige meget, hvad for et game mode det er, om det er det her, eller om det er, ja, om det er Skywars, eller hvad det er. Så må I meget gerne skrive sådan nogle ting til mig, ikke? Det kunne være rigtig hyggeligt at få nogle udfordringer, sådan så det ikke bare altid er det samme normale spil, men der lige kommer noget ekstra ved det. Så det må I meget, meget, meget gerne skrive til mig, hvis der er noget, I lige tænker kunne være sjovt at se. Og en sjov udfordring for mig også. Det behøver ikke kun at være sjovt at se, det må også gerne være en sjov udfordring. Men hvis vi kunne finde en blanding af det, så ville det være helt perfekt. Der var en diamond mere. Let's go. Og der er også diamonds her. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Det kan jeg sgu da godt huske nu i det her map. Der er diamonds også sådan nogle der steder. Nice. Og er det der et hul under der? Det var der ikke. Fedt. Vi har mange diamonds. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg har prøvet at have så mange diamonds. Okay, det har jeg nok. Men det er lang tid siden i hvert fald, jeg har haft så mange diamonds, som jeg har nu. Det er da sindssygt, at jeg har så mange i det her spil. Let's go. Lad os få lavet så meget armor, vi kan. Jeg tror næsten, vi kan få lavet hele. Vi kan få lavet alt armor, men jeg tror måske, at det vil være dumt. For jeg tror måske godt, at vi kan bruge et svær. Så lad os gøre det i stedet. Der har jeg sgu lige den over, så den ikke kunne vokse. Nå, lad os tage alt derpå. Lad os lade være med at tage alt derpå, for jeg kan lige så godt enchant det jo. Haha. Lad os se, jeg har 6 levels. Det er jo også meget fint. Protection 1. Så burde den være vundet, den her. Jeg vil selvfølgelig ikke claim det for hurtigt, men det burde kunne lade sig gøre at vinde den. Vi har stadig nok til at enchant nogle flere ting, men vi skal lige have lavet svær. Sådan der. Og det der vand, det irriterer mig så lidt, så jeg tror lige, at sætte den her. Der. Sådan der, ikke? Det må være vandet. Det var vandet. Super. Let's go. Okay. Det næste, vi skal have, det er det her. Så skal vi have enchantet den, og så skal vi have noget mad. Sådan der. Og let's go. Kom så. Please, please sharpness. Looting, det er sharpness i det her også. Yes, det er rigtigt. Det mente jeg nok, det var. Okay. Og protection. Perfekt. Det er helt perfekt, det gear har vi. Nu, vi mangler så selvfølgelig lige nogle sko, men ellers har vi altså det nærmeste bedste, vi kan få. Det er i hvert fald det bedste, vi kunne få ud af det der, det er jeg ret sikker på. Så lad os få noget broden, så vi kan, ja, gøre noget af det. Please ikke give mig svær her, fordi det bliver lidt tosset. Okay, en slime wand, det er selvfølgelig ikke godt. Men, jeg tror måske, at vi gør sådan her, hvordan nu. Det er langt siden, jeg har brugt en elytra. Sådan der, let's go. Intet problem. Yes, og så er vi altså ind i midten, meget smart. Der var nogle sko, det var virkelig dårlige sko i forhold til alt vores andet armor, men det er bedre end ingenting. Og så lad os lige få, vi får nok ikke så mange, der er stadig mange tilbage, jeg skulle lige sige, vi får nok ikke så mange kills her, men det kan godt være, vi stadig når det. Det er en shotgun bow, det ved jeg faktisk ikke engang, om jeg har lyst til at have. Det er simpelthen det værste, man kan få, synes jeg. Jeg synes virkelig, en shotgun bow er lort. Shit, sådan her. Vi kan få sko nu også, nice. Lad os gøre det. Lad os bare gøre det. Lad os få det mest OP gear. Så overvejer jeg faktisk lidt at gå tilbage i enchant. Bare, vi kan ikke få sko. Jo, vi kan godt få sko. Hvorfor laver jeg en omvendt hjelm? Det kan man ikke. Kan man ikke bruge til noget. Jeg overvejer virkelig meget at gå tilbage i enchant. Jeg tror, jeg gør det. Bare for at gøre det. Shit. Nej. Du behøver ikke angribe mig. Det har du ikke forstået, at man ikke behøver. Shit. Kom her nu. Hvad vil du nu? Hvad vil du gøre nu? Kommer han herind? Ja, han kommer ind. Han takker dig ham? Nej, det gør han ikke. Han takker dig mig. Der kom en masse sponges, som blev til Lucky Blocks. Det kan vi godt lide. Let's go. Hvad med den her? Please ikke være noget pis. Nej! Det blev lidt noget pis. Hvorfor kom jeg? What? Den miner lidt for mig. Det er fint nok. Shit. Der var du. Halløj. Og en Wolfie. Ud med dig. Snydt. Ja, ud med dig. Hej. Ses. Bum. Okay. Lad os gå tilbage og få noget bedre gear. Ikke at vi har brug for det, men vi gør det alligevel, tror jeg. Fordi det tror jeg er meget hyggeligt. Jeg tror, det er godt lige at få noget bedre gear. Jeg synes, det er fedt. Så har jeg også en titel. lad os gå tilbage. Og please lad være med at skyde mig ud, fordi så bliver jeg lidt halvtosset.
Men jeg er i forvejen. Let's go! Okay. Det er lige helt sjovt at skulle over sådan noget der. Okay, men vi er tilbage. Og vi har stadig nok af dem her. Please see. Du kan lide mig. Nej, det er projectile protection. Okay, jeg tror vi enchanter en hjelm først så. Please protection, ja. Protection. Protection. Ja yeah, tak. Let's go. Sådan der. Så tror jeg altså vi har noget af det bedste gear man kan have i det her spil. Jeg tror måske faktisk det er det bedste gear man kan få. Eller man kan nok godt få bedre gear, men det tager simpelthen meget længere tid. Jeg overvejer at bygge mig rigtig højt op. Og så bare elytre ind i midten. Bare for at få midten. Bare for at gøre det. Bare for at vise at det er mig der er bavs. Så det gør jeg. Sådan der. Og jeg troede lige jeg smed den helt vejen ned. Det havde været lidt ærgerligt. Sådan der. Jeg kan vel lytre ind, ikke? Og det kan godt. Jeg gad ikke lige at glide ud der. Så overvej lidt bare at tage de her diamonds bare for at... Ja, bare for at tage dem. Bare for at være diamond kongen. Jeg er set diamond king. Let's go. Jeg kan alligevel ikke få bedre gear, men så kan andre i hvert fald ikke få det. Automatic bow. Og du har også meget godt gear faktisk, dig der. Speed potion. En troll speed potion selvfølgelig. Kan vi godt bruge. Nu vil jeg også gerne snart ud og have nogle kills. Og det får jeg her. Jeg får af ham her. Oh. Okay, jeg kan også. Jeg kan også, mate. Hvad vil du? Hvad vil du, mate? Det var dumt at hive den frem. Så hiver jeg den også frem. Så var du ikke lige pludselig så sej mere, hva'? Jeg tror i mind det her. Lad os prøve at se, hvor mange diamonds jeg kan få i det her spil. Se, hvor mange diamonds man kan ende op med i Lucky Island. Det er selvfølgelig... et godt spørgsmål, hvor mange man kan. Lad os prøve at se. Jeg tror... hvor langt op kan man nå? Jeg ved ikke, hvad er rekorden? Hvem har rekorden? Og hvor kan jeg finde den? Og hvor kan jeg slå den hen? Det vil altså være vigtigt. Det kunne være fedt at slå den. Hallo. Og hvordan kan jeg komme derind? Hvor de... Okay, ved du hvad? Skide hul i det. Sådan her. Let's go. Kom. Det kunne være en trap chest. Det havde ikke været fedt. Hvad kan der være her? Kan der være flere ting her? Kan der være mere under her? Jeg ved nemlig, at der var noget langt... Ja, lige præcis. Der var noget langt nede, da jeg ligesom fik den her lucky block. Der er flere lucky blocks. Eller der er mere diamond. Er der mere diamond? Noget som helst sted? Jeg tror det ikke. Jeg tror vi har fået alle diamond. Måske den her vej. Jeg tror måske vi har fået alle diamondsene. Hvor mange diamonds har vi så? Vi har 35. Okay, det er ret vildt. 35 diamonds. Og er der flere hen et eller andet sted? Det kunne være fedt. Jeg tror det ikke. Så skal det være fordi den her spawner er det samme. Spawner et beacon. Det er selvfølgelig ikke den. Det er selvfølgelig ikke det samme. Den her. Okay, den spawner den der. Den er lort. Og den her. Den spawner en shulker box. Er det noget, man kun kan slå den, når den er åben? Det kan jeg ikke huske. Jeg har ikke... Nej! Jeg er blive ramt af den. Kan jeg åbne den her imens? No! Noget lige oprettet ikke. Okay, bare ind under taget her. Burde jeg ikke tage alt for meget fall damage. Alligevel et lille stykke. Jeg har nok ikke fået så mange kills i det her. Men vi havde også en lille anden udfordring undervejs. Eller, det var ikke en udfordring undervejs, men det var sådan, det bare... Ja, det blev til en udfordring. Okay. Nogle potions. Skal vi lige så godt droppe dem her nu? Vi ditcher dem. Automatic button vil jeg faktisk gerne have. Det er jo bare... Okay, der er kun to tilbage. Der er kun mig og ham derovre. Det er selvfølgelig lidt ærgerligt. Det er meget få kills. Lad os få springt noget af det der i luften, sådan ikke? Pis. Okay. Hvad kaster han herovre? Han kaster snibbold. Okay. Jamen, så kan jeg ikke komme derovre, mate. Hvis du har snibbold. Okay, du er bare død nu. Nu gider jeg ikke mere. Okay, jeg vandt. Jeg har simpelthen mange diamonds. Det er det, jeg kan konkludere ud fra det her. Det var ikke et super, super fedt spil, men det var meget, meget, meget fint spil lige at... Lige for at få en masse diamonds. Og så er vi altså taget til det vilde vest, hvor vi skal spille western. Og jeg tror, vi prøver et andet kit nu her. Nu var det bare for at få en masse diamonds i det første. Blev det lidt til. Nu tror jeg, vi prøver et andet kit.
Vi skal skynde os lidt med valget, skal vi ikke det? 10 sekunder nu. Apropos, hvad skal vi tage for net? Jeg tror måske, vi tager... Jeg tror måske, vi tager Archer-kittet her. Fordi at jeg vil skubbe nogen ud til at starte med. Jamen, det er altså simpelthen bare ikke den lucky block, man vil have. Og der mener jeg bare sand. Det er simpelthen flot. Det gør jeg igen der, hvis jeg tager den. Det skal jeg ikke. Oh shit. Det er ikke sjovt. Lava, det er simpelthen ikke en fed blok at få. Wait a minute. Jeg troede, I var gået væk. Okay, den... Wow. De der troller sygt meget ind nu, fordi de er blevet lidt anderledes, føler jeg. Der er ikke de samme partikler. Det kan også godt være, at jeg bare ikke har partiklerne på. Det havde jeg da tydeligvis heller ikke der. Oh my god. Det gjorde bare ikke det der. Og det følger mig godt, ikke det? Men det må gå væk inden. Eller det spreder sig måske bare mere. Ja, det spreder sig mere, end det følger mig. Det følger mig ikke rigtigt. Godt nok. Lad os... jeg synes bare, det er måske også et dumt valg at tage Archer-kittet, fordi man får simpelthen så mange bows i det her spil, synes jeg. Og man får aldrig grappler bone. Det virker som om, at der er en lidt lavere spawning rate på den, faktisk. Apropos. Ja. Yeah. Så får man shotgun bone. Det er selvfølgelig lidt ærgerligt. Jeg har ikke rigtig noget armor. Det er faktisk en rigtig ærgerlig ting. Og jeg har heller ikke noget svær. Det er altså det. Se, man får så mange af dem. Og nu er det en shotgun bow igen, tror jeg. Er det ikke det? Nu tager det kun for pilene, shotgun bow. Jamen, det er lort. Så vil jeg hellere have en normal bow, faktisk. Fordi en shotgun bow er fint, hvis du ikke kan finde ud af at ramme. Men altså, så svært er det heller ikke at ramme en bow. Nå, lad os prøve at komme over til ham derovre, som tydeligvis har lavet en masse lucky block ligge. Jeg har brug for noget armor. Og det er altså ikke lige... Det er altså første prioritet. Det og så bare nogle tools. Altså det kan være et svært, det kan det fint. Det er fint, det vil være helt perfekt. Men jeg vil altså gerne nøjes med en axe, eller en pickaxe, eller et eller andet. Det tager jeg gerne. Det tager jeg meget gerne, faktisk. Det var nu de blocks, jeg kunne have brugt før. Det var det vand, jeg kunne have brugt, da jeg var ved at gå ind i lagerien. Det var den bue, jeg startede med at have. Og nu føler jeg bare... Nu føler jeg bare rigtig skidt. Nu har jeg det rigtig dårligt. Jamen, det er fedt. Jeg har ikke fået noget godt i det her spil. Jeg har simpelthen ikke fået noget godt. Det er simpelthen en no armor challenge, vi er ude i her, eller sådan noget lignende. Det værste er også bare, jeg vil gerne undgå en sådan en hård... der er armor her. Nice. Jeg skulle lige sige, jeg vil gerne undgå en sådan en hård fight. Fordi jeg ikke rigtig har noget at stå imod med. Men igen, jeg vil ikke bare skubbe dem ud over kanten. Fordi så får jeg ikke deres ting. Men det bliver jeg måske alligevel nødt til. Ja, det bliver jeg sgu nok lidt nødt til. Han nåede det ikke. Fedt. Oh shit. Står han her og skyder? Hvad vil du have, mate? Så smadrer du det her. Du kan ikke skyde igennem der. Jeg har lige prøvet, mate. Jamen, det kan du ikke. Altså, du kan godt prøve. Holy shit. Okay. Så må du selv mine det der væk, mate. Altså. Nu har jeg lige givet ham healing også, tror jeg. Det er selvfølgelig lidt ærgerligt. Stod den der lige at danse, den armorstæn? Den har i hvert fald nogle bedre ting, end jeg har. Eller den har en bedre ting. Ved du hvad, jeg kunne gøre? Du burde i hvert fald ramme ham. Ved du hvad, du også burde ramme ham? Poison. Og den der. Det ved jeg ikke, hvad jeg gjorde. Du er død. Ej, det er du ikke. Hvordan er du ikke død? Oh shit. Hvordan er ham der stadig fanget derinde? Det er da pisse irriterende. Jeg kan ikke komme derind. Jeg har ikke nogen tools, jo. Jeg kunne lave nogle tools. Han var så død lige før på et tidspunkt. Der var han tæt på at dø. Det er da pisse irriterende der. At han lige fangede sig selv derinde, der bare stod og hamrede ham ned. Høvlede ham ned lige frem, altså. Det var jo helt sindssygt. Oh, så skulle jeg måske lave en... Kan man godt mig? Kan man? Det var ikke på den her ø, det var. Pisse også. Han er død nu! Han er simpelthen død! Hvordan er han død? Lukker han ud?
Eller dræbt ham der. Han kan ikke have dræbt ham. Hvordan er han død? Han kan godt have dræbt ham. Okay, fint. Så giv mig dit gear. Knockback. Sindssygt. Ja, whatever. Vil du være? Vi prøver den sgu. Spiser lige her. Så hvad havde han at bruge? Shotgun bow. Shotgun bow, det er lort. Ding! Flyver helvedes til. En gang mere, så er du død. Nej, den er død! Nej! Ja, jeg er død. Nej! Det er sygt. Det er sygt, det der. GG, man. Oh my god. Nå, vi skal slutte af på en sejr. Jeg var... Det var et dårligt kit. Det var et dårligt valg. Skulle måske også bare gå efter et stensvær. Skal jeg gøre det? Jeg tror, jeg tager et free kit her. Gratis kit udfordring. Og så ellers bare over til ham der, som altså ligner et bæst. Fordi han har altså en hel hytte derovre. Allerede ved spawn. Og det er ham der også. Han der, han, det ved jeg ikke hvad. Det er godt nok en lille... Okay, der er mange, der har de der. What? Det virkede lidt som om, at... Nej. Jo, nej. Det virkede bare lidt som om, at det var nogle bestemte steder, hvis man spawnede der. Så fik man det, men det tror jeg ikke, det var. Nu fik jeg en grappling bow, så det er jo helt perfekt. Medmindre ham derovre, han har et eller andet, som jeg ikke har lyst til at møde. Det har han måske ikke. Åh, det har han måske alligevel. Han havde i hvert fald diamond svær, eller et iron svær, men jeg slår lidt hurtigere end ham. Og det kommer altså til gode her. Super duper. Ind her. Få lavet chestplate. Han fortruder nok lidt, at han ikke lavede chestplate, nu når jeg har så lidt... Han siger kill over. Okay, men det har jeg sgu ikke haft. Nogensinde. Heller ikke nu. Kan vi komme her? Nej, det kan vi ikke. Let's go, champ. Jeg var sgu også ved at dø til ham. Det var bare ren held, at jeg ikke døde der. Han ramte mig ikke rigtig nogen gange. Det var nok også derfor, han... Jeg tror kill over. Hvad er det? Er det, hvor man, hvor man ikke rigtig kan tage damage-agtigt? Okay, fik jeg en grappling bow mere? Jeg har lige brugt mig over, man aldrig får grappling bows. Grappling hook. Nu får jeg dem hele tiden. Men det er helt fint. Det har jeg faktisk ikke noget måde at få. Sådan der. Det er lidt risky business nogle gange. Som det her, han har nok hørt, jeg er på en sø. Og hvad så? Ikke? Og hvad så? Og man har hørt... Han... Lukker han bare ud? Det ved jeg ikke. Det... Lukker han ud? Jeg ved det ikke. Jeg har ingen idé. Det er virkelig mærkeligt. Men lad os komme over til en... Lad os komme videre. Altså det skal ikke være det, der står imellem os. Vi skal bare have fat i ham der så. Let's go, champ. Over med mig. Oh shit. Det var ikke en person. Det var ikke en spiller. Han er nede under. Okay. Jeg skal lige ned her. Stille og roligt. Stille og roligt. Det er fedt. Han har brugt automatic bow, inden jeg kommer ned. Hvorfor kan jeg ikke komme ned her? Hej, mate. Oh shit, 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 shit. Altså, hvis han bare kunne slå ordentligt, så tror jeg måske, han kunne have fået mig faktisk. Men det gad han ikke. Han ville bare spamme. Det er ikke sådan, det fungerer, mate. Lad os lige få den her diamond. Og hvor mange diamonds havde han? Han havde rimelig mange. Hvor er hans crafting table? Det er ingen sted at finde. Okay. Så lad gå. Så går vi bare herop. Det skal da ikke være det. Jeg synes, man svømmer lidt mærkeligt nu her. Bukser? Ja, tak. Jeg skulle nok have lavet en hjelm. Men ved du hvad? Det har ham her over til os sikkert. Er der overhovedet en derovre? Jeg ved ikke, jeg kan ikke finde ud af, er det en person? Nej, det er bare King Pig. Let's go! In my flyvevejen. Oh shit. Du skubbede mig. Jeg skubber dig. Jeg var tæt på ryget over der. Og du ved det. Det var close. Det var piss close faktisk. Lad os gøre sådan der, og lad os automatic bow. Det kan jeg faktisk godt bruge. Det ved jeg godt, jeg havde fik inden, jeg havde bare lige sådan ikke tænkt over det. Det var nok med det. Okay. Blaze Rod, den er faktisk lige meget, for jeg har jo den her anden her. Oh shit, det var mig selv, jeg kunne høre. Okay, perfekt, det er klart. Automatic bow, den skal jeg ikke bruge nu. Frosty, hej. Åh, hvad lidt at dræbe, men jeg synes også, det er synd. Okay, hvor folk henne? Er der nogen inde i midten? Kan jeg se nogen? Okay, inden jeg lige skyder den her. Kan jeg se nogen name tags? Umiddelbart er det jo et nej. Så lad os komme herind. Lad os prøve lige at se, om vi kan komme herop. Okay. Så der er mange... Derovre er der en. Fedt. Pisse dårligt ramt.
Til gengæld kan jeg vel grapple mig helt derovre, kan jeg ikke det? Okay, jeg kan ikke bruge den her grappling hook eller hvad? Fordi den anden er blevet. What? Så er der ingen idé at have to. Hvis man ikke kan skifte mellem dem. Okay, men der er i hvert fald en. Hvor er den anden så henne? Hvor er du henne? Du er derovre, okay. Du ligner en lidt nemmere modstander, men det er ikke nødvendigvis det, jeg har lyst til. Kom nu. Jeg har bare ikke flere. Jeg har ikke flere pile, det derfor. Se, det giver mening allesammen nu. Okay, vi har ikke så meget mad mere. Vi har også noget. Vi har carrots og kylling og sådan noget. Det er fint nok. Vi klarer det nok. Lad os prøve at se her. En sunbird. Kan du lige komme ind til dig? Det var måske ikke den taktiske bedste beslutning at sætte ild til ham. Fordi så kunne han jo have ildet os. Men Frosty, han var altså ved vores side. Han lader altså ikke nogen skade os. Det er helt sikkert. Nej, ikke det der. Nej. Lad mig komme ud. Pisse, jeg nåede lige at blive ramt af det. Buller bag. Jeg kan ikke rigtig komme over til ham der. Jeg vil gerne ud. Jeg vil ikke bare stå herinde og være typen. Jeg overvejer lidt, om jeg bliver ramt af den faktisk. Kan den brænde? Det kan den nok ikke. Shit. Dø lige, mand. Fæsser. Hvor er du? Der var en fæsser med jer, der skød. Okay. Ja. Lige nu slår jeg bare til alle dem her. Hvorfor få dem væk? De er pisse irriterende. Giv mig en bog. Det var ikke en bog. Men var det golden apples? Det kan jeg faktisk godt bruge. Det er den nu i hvert fald. Let's go. Er det en 50-50 egentlig? Jeg tror måske, at det kan enten blive noget lort eller noget godt. Men lad os tage nogle golden apples. Bare lige spise dem. Bare en af dem i hvert fald. Giv mig noget bog-agtigt noget. Gider du lade være med det der? Det er ikke fedt. Det er jo ikke fedt. Det er jo ikke fedt, det der. Det er ikke fedt, det der. Vi har simpelthen ikke den der lort. Hvordan er der? Seriøst? Jeg får altid sygt mange buer og sådan noget, men nu får jeg ingenting. Nu får jeg ikke en bue. Jeg har åbnet så mange lockbox, nu får jeg ikke en bue. Jeg har brug for en bue. Hvis I undrer jer over, hvorfor jeg har brug for en bue, så er det simpelthen kun for at få pil. For jeg mangler pil. Jeg mangler simpelthen pil. Giv mig en bue. Potions. Ingen bue derinde, eller? Jamen, ved du hvad? Det var en automatik på, hvad jeg smed der. Men jeg har alligevel ikke nogen pil, så det kan være fuldstændig ligegyldigt. Okay, jeg tager den tilbage. Ked af, hvad jeg sagde. Automatic bow. Jeg kan godt lide dig. Hvad er du? Du gør ikke ingen fløjten fis, mand. Okay. Lad os komme ud. Der er kun en tilbage. Hvor er han henne? Han miner derovre. Jeg kan ikke komme derovre! Du bliver nødt til at lave et move, mate. Ja, du har en bue. Flot. Skyd igen. Please skyd igen, når du er død. Skyd igen, når du er død. Skyd igen, når du er død. Jeg er her, mate. Yes. Kan jeg ikke få den? Hvorfor kan jeg ikke tage den? Jeg kan ikke samle den op. Så kan det være lige meget. Så lad være med at skyde mig. Nu må jeg se, er det sådan 50-50? Feeling lucky? Yes. Hvad fik jeg? En diamond. En diamond. Hvad kan jeg bruge den til? Hot potato! Nej! Han panikker. Han panikker. Jeg har en grappling hook nu. Yes. Hvad så, mate? Hvad gjorde du der? Han hoppede i void. Han hoppede bare i void. Hvad i alverden laver han? Jeg skulle simpelthen ikke have det kill. Det skulle han bare. Nå, men vi slutter altså her for i dag. Det var lidt mærkeligt. Tak fordi I har set med. Hvis I godt kunne tænke jer at se mere, smid et like og subscribe. Og smid gerne nogle udfordringer til, hvad jeg skal lave af udfordringer i det her spil, men også i nogle af de andre game modes, som jeg spiller. Og kom gerne med nogle game modes også. Jeg har set en, der skriver, at jeg skal spille noget, der hedder Teamglasset. Og jeg har spillet det før for lang tid siden. Så der er selvfølgelig nogle videoer med det allerede. Men vi kan simpelthen ikke finde det. Jeg har prøvet sammen med Koga at finde ud af, hvor det er henne. Så hvis I har en server, hvor man kan spille det på, så må I meget gerne skrive den. Og ellers så ses vi bare. Hej hej.